Og det er hele tiden, så det kan det ikke, vi vil. Kom så, Karoline. Giv den så. Det var da en sej tønde, de er sådan en lille... Ja, dem er fandme da også. Kom, det her kan vi drømme for dem. Nej, det er kæde. Blev Lone sådan... Kan du få, nu får du lidt stil. Miau!